Sand i marken. Der skal sgu ikke være nogen, der kommer her og sjovere op. Nej. Det er altså Langelands længste. Det lugter Det må de. It's taken care of. alt det der. Kører løs. Der må køres. Hvem får regningen? Ja, men der må køres. Det er Bents mark, og Bent han er for sindssyg. Det bevæger mig lyset der. Yeah, baby! Der er vi enige om, det lyder, at der Det er fuldmåne i dag.